Sofie, det her, det er det, som vi har arbejdet med det sidste lange stykke tid. Hele vejen hen over sommeren. Dem, der har lavet hele vejen hen over sommeren. Så kan du se vores forside her. Der er nogle forskellige banner, man kan skifte lidt ved, og man kan trække henover her og se forskellige produkter, varegrupper. Og hvis man går lidt længere ned i billedet, så er der noget tekst. Men over sommeren var selvfølgelig vores jordbærtær, der var det essentielle. Derudover så har den alle varegrupperne, de ligger heroppe med brød, stykker, wienerbrød, kager. Vi vil lige prøve at trykke på stykkerne. Så er vi inde på selve gruppen med alle stykkerne, der ligger, det vil sige både teboller, nødstykker og så videre. Og det man så kan gøre herinde, det er, at man kan gå ind, og så kan man lægge, eksempelvis så er vi inde på et kernestykke nu, og så kan vi tilføje til kurven her. Og man kan også gå ind og vælge, at man bare vil lægge eksempelvis 8 nødstykker direkte. Hvad betyder så at have for eksempel 4 nødstykker og 4 spanske? Kan man så selv gøre, man trækker vandet, som det står, eller det er 8 og 30? Ja, det man gør, det er, at man går egentlig bare ind, og så trykker man bare på, eksempelvis på T-bollen nu, så ligger den selv lidt, og så længere inde i systemet, der trækker den sig selv rabatten på det. Okay. Nu er vi inde i oversigten over indkøbskurven, og der kan man så se, at de forskellige produkter, vi har valgt her, og man kan se, hvor meget rabatten er. Og herude, der kan man også se i forhold til moms og forsendelse osv. Det ligger herude. Eventuelle rabatkoder kan man også lægge ind. Så er der sådan en lille smart feature her. Det er, at man kan se, hvilke produkter andre kunder har købt de samme produkter, som dem vi lige har valgt. Nu er jeg lige forhåndsregistreret her med hensyn til mit navn og så videre, så vi lige kan komme ind. Og det der så sker, når man går ind og trykker igen, så kommer der nogle forskellige måder op her. Og det er leveringsmåder. Man kan vælge, om man skal afhente hernede i butikken, eller man leverer inden for Slagelse bygrænse. Og nu har jeg jo valgt min adresse i forhold til, hvor batteriet ligger. Ja. Så vil det jo være inden for bygrænsen. Ja. Så skal jeg lige trykke her. Så vil sige, at jeg accepterer handelsvilkårene. Så dukker den lige op hernede i forhold til betaling. Og nu står der her, at jeg betaler ved afhentning. Men nu jeg er jo lidt doven, den dag jeg godt vil bestille det til. Så jeg vil godt have, at det bliver leveret til mig. Og så skal jeg vælge her, hvilken dag jeg godt vil have det leveret. Jamen det skal være i morgen. Morgen tidlig, mellem klokken 7 og 8:30. Og så er vi så hernede, hvor så går ind og vælger betaling. Og det er så selvfølgelig herinde, hvor vi bare udfylder, ligesom hver anden internettransaktion, jamen så udfylder kortnummer og så videre. Ja. Og men det er jo selve på sådan en tablet her. Det der er super fedt ved det her, det er, at det er lavet sådan, så det er responsive til mobiltelefoner. Når man går ind på hjemmesiden, jamen så skal vi ikke zoome ind og ud i forhold til billedet. Det gør det automatisk. Det retter selv til. Ja. Og der kunne eksempelvis være vores håndværkermenu her. Smurt bolle med kaffe, som man godt vil bestille, så den er klar til når man kommer næste morgen. Ja. Eller man kan gå ind og bestille nogle af alle de andre produkter. Hvad med det der studie? Er det så, de kan gå ind og bestille den sandwich, eller? Det kunne tænkes i forhold til, at vi har rigtig, rigtig mange studenter, der kommer over. Ja. Altså, så kan man forhåndsbestille sin sandwich, så den ligger klar, og man ved, hvad det er, man... Ja, det er sikkert på, ikke? Lige præcis. Smart.